Nå, Jack. Overspringerfiskeriet. Ja. Hvad er det, og hvad betyder det for dig? Jamen, det betyder enormt meget for mig. Og det er det, der sådan, hvad kan man sige, det er det, jeg sådan virkelig piker. Fordi det tror jeg mange gør, der har fisket i mange år, fordi det er den ultimative flidspræmie som kystfisker. Det er at fange en stor blankfisk, og en stor blankfisk i det her tilfælde, en rigtig overspringer. Det er vel en fisk på 3 kilo plus, synes jeg. Ja. Som er, det er næsten umuligt, og man er ved at fryse ihjel, og man har mange timer, hvor der ikke sker noget, og man går og fryser helt alene på kysten, indtil den kommer, og man kan virkelig gøre det længe. Og nogle vinter kommer den slet ikke. Nej. Så derfor er det bare, for mig er det den ultimative fisk at fange, af alle fisk, jeg har fanget. Altså det er den sværeste af dem, og jeg har også været i udlandet og været heldig at fange nogle store fisk og sådan noget, men det kan slet ikke måle sig med sådan en blank overspringer, som de findes næsten. Det er simpelthen så svært, og det er kun blevet sværere med årene. Ja. Men prøv at mange snakker om det der med, at så skal vi ud på den åbne, og det er det dybe vand, tæt på land, og så videre, og så videre. Ja. Hvad tænker du? Altså, kan vi finde dem overalt? Også i Inderfjorden, i mudderhullet, eller hvor vil du jage den henne? Altså, hvor tænker du chancen er størst? Har du sådan en holdning til det? Ja, det har jeg en holdning til. Og man kan sige, jeg synes jo, en stor blank overspringer, den skal fanges på åben kyst, storstenet åben kyst med dybt vand. For det første er det tit det, at den lever, det er der, man finder den. Man kan også godt finde en stor blank overspringer i et mudderhul, men den er sgu tit lidt grå i forhold til, og ikke har helt det der lille skær. Altså den rigtige overspringer, det er jo, hvor det virkelig går ondt, og hvor der virkelig er langt, man fisker. Det er åben kyst. Det er den åben kyst. Og det dybe vand, altså om vinteren, når man skal jagte dem, så er det dybe vand, det er jo, de kommer ind og jagter tæt under land, de store blankfisk, når det bliver koldt nok. Når vandet kommer fra 5 grader og ned efter, indtil det selvfølgelig går helt galt ned omkring 0 og 2 grader, så er det nærmest umuligt, fordi så har ørerne det virkelig skidt. Men det er det, at man får chancen tæt på kysten. Altså der kommer de store fisk ind så tæt på os, at vi kan nå dem som stangfisk, og det gør de, fordi at det dybe vand holder længere på varmen. Det vil sige, at hvis vi tager Langeland, hvor vestkysten er lav, den ser vi faktisk på nu, det kan du se, den er meget lav, den bliver hurtigt iskold. Så når vestkysten typisk kommer ned på 2 grader, hvor det er noget rigtig skidt, så er østkysten enormt dyb, så er den 5. Det er faktisk sjældent, den kommer meget under 5 grader i en almindelig dansk vinter. Selvfølgelig kan det ske. Det går heller ikke, jeg har også fanget en stor overspringer i 3 grader vand, men så kommer de simpelthen ind, så tæt ind på kysten og prøver at se, om de kan finde noget mad. Fordi det er ude, hvor de måske de rigtige store fiske, 4-5 kilos fisk, opholder sig normalt. Det er på dybere vand, længere ude, men der bliver det, hvad kan vi sige, der kommer noget bundvand op, som er rigtig koldt. Og så kan de finde en lille smule, måske en lille smule mere fersk vand, og en lille smule mere varmere vand tæt på kysten. Og så er det, man kan nå dem som stangfisk, og det er sådan set muligheden for det. Ja. Men det er fordi, man snakker jo tit om den der, du ved, den gyldne halve time der, eller de gyldne 20 minutter der om vinteren, når det er rigtig, rigtig koldt. Er der sådan tidspunkter på dagen, hvor du tænker, den der gyldne halve time der, den oftere er der end andre i løbet af de der lyse timer, som der er? Altså, det er der egentlig ikke. Altså det her med, at det er altid klart, men det er mere for fiskeren, tror jeg. Altså sådan en iskold vinterdag, hvor solen skinner, det er bare lækkert. Og man kan holde til at fiske flere timer i stille vejr. Og så bringer man sig jo også selv tættere på, fordi der skal lægges nogle timer i det. Men der er ikke nogen gylden time, det er der ikke, fordi solen på det vand har ikke sjældent så meget magt om vinteren, hvis det er frost hele døgnet, at det varmer det op. Nej, okay. Det gør den ved det lave vand, og det gør den ikke ved det dybe vand. Det er utænkeligt, at det har en stor betydning. Okay. Men prøv, jeg ved jo, fordi vi har jo gået sammen, også om vinter mange gange, og der finder du tit den stive frem. Fra Jack Rabbit. Det er rigtigt, Er det den, du sådan primært bruger til det der overspringerfiskeri, eller altså... er det den typemæssige avn, altså det der langsomme indspænding af et stort avn, eller et lille avn? Der er rigtig mange, der snakker det med, så det skal være et mikro små. Så er der også nogen, der også siger, at det skal være store eller store wobbler, du ved, der går sløvt, og sådan, det skal være det der måltid, der er værd at gå efter for øren, der har det hårdt i forvejen, hvis man skal ud og bruge kræfter på at jage.
Hvad er din holdning til det? Jamen, altså små avn, store avn? Ja, lige nøjagtigt med små avn og store avn, der tror jeg, vi tager fejl, hvis vi tror, at en stor wobbler er et stort avn for havørn, og en lille flue er et lille avn. Fordi jeg tror ikke dens adfærd har jeg set masser af gange ved dens adfærd, den reagerer på gangen, den reagerer ikke på størrelsen. Altså den ser ikke den stive, som er fuldstændig død og vælter rundt i vand, som et stort avn, for det ser du, når du tager den i hånden, så hold da kæft en plastik. Men det ser ørnen den ikke som om. Den ser en stripper som et meget større avn og vild avn, fordi den kommer så hårdt igennem vandet. Det bliver den mere skræmt over, end den gør af måske fysisk et stort avn, som er stille. Så det er reaktionsmønstret. Okay. Det selvfølgelig har det en græns, men altså, man kan også undermåle og hugger jo også en 19 gram sandil, der næsten ikke er længere end selve wobbleren. Så de ser det ikke som, at det kan den jo ikke sluge. Men de er ikke bange for den, så derfor så bider de den, fordi den er rolig. Den er et roligt avn. Så det er mere bevægelsen. Man er ingen tvivl om vinteren, når de har det skidt, aktivitetsniveauet. Altså det, der er svært, det er, at der er ikke ret mange af de store fisk. De har uhyggelige kort hugperioder, fordi de ikke kan omsætte føden på grund af saltindholdet. Og den hugperiode kan jo lige så godt ligge klokken 3 om natten. Det er der jo ingen, der ved. Der sover de fleste af os. Altså der er så mange ting, der skal stå rigtigt på den dag, hvor du fanger den. Så det er derfor, det gør det så svært, og det er derfor, at den følelse, når man så fanger en, er helt ekstrem, fordi hvis man dyrker det rigtigt, altså så ved man, hvor mange timer, der går på at fange sådan en. Så når den så kommer, så er det simpelthen det vildeste faktisk, man synes, man kan som kystfisker med en fiskestang. Ja. Men prøv at, jeg ved jo også, vi har også som sagt gået sammen mange gange, og jeg ved jo også, du har en forkærlighed for hvide avn. Ja. Altså er der sådan en holdning også til farven om vinteren? Altså er det også er det bare hvid, eller jeg tænker, der er også mange, jeg synes naturlig avn bliver mere og mere sådan, jeg ved ikke om det bliver populært, men der er rigtig meget op, synes jeg, i sådan nutidens grej med at det skal være så naturligt som muligt, og det ligner jo, du ved, 3D-print og så videre. Utrolig smukke avn, må man også sige. Ja, det må man sige, det er nærmest små kunstværker jo. Altså, men også du nævner det der med bevægelsesmønster lige før, og det er egentlig det, der ligesom lidt et spørgsmål. Altså er det bevægelsesmønstret, eller har farven også lidt at sige, synes du? Eller? Altså jeg tror faktisk ikke, farven har så meget at sige. Man kan sige, at ørn ser rigtig godt. I gamle dage troede man ikke, en øre kunne se. Der sagde man, der mærkede den med sin sidelinje og sådan noget. Men det er noget bullshit. Ja, det er noget bullshit. Okay. Du må næsten ikke sige det her, men det er noget bullshit, fordi den kan virkelig se små ting i meget beskidt vand og sådan noget. Så den ser rigtig, rigtig godt. Ja, ellers så tager de jo heller ikke de der mikroskopiske fluer. Og man kan sige, hvis man fisker hen over mørk bund og har et hvidt avn, så er det en stor kontrast. Et sort avn er svært at få øje på. Naturlige avn, altså jeg oplever sjældent, at naturlige avn er bedre. Naturlige avn kan sagtens være gode, men jeg tror ikke, man skal gå så højt op i, hvordan avn ser ud. Overhovedet faktisk, fordi det tror jeg ikke på, at ørren tager stilling til. Det har jeg simpelthen set for mange fisk blive fanget på, for mange mærkelige ting. Ja, men du kunne også sige, at stripperen kunne jo ikke fange fisk, hvis det var. Den ligner et skohorn. Ja, den præcis. Den er jo så langt fra noget naturligt overhovedet. Hvis de naturlige ting var meget bedre. Ja. Det er jo oppe i fiskerens hoved, det foregår. Og jeg fisker også med naturlige ting, men for mig, der er avn, det er et fiskeredskab. Ligesom en ålrus. Altså forstå mig ret. En ålrus, fordi den kan ålen gå ind i, og så bliver den fanget i en mindre og mindre tegn, og så til sidst, så kan den ikke finde ud af at komme ud. Og for mig, der er det avn, jeg fisker med, det er et redskab til at fange en fisk. Ja, reelt set, hvis den kan fange fisk på dagen, og den gør det, som jeg synes, den skal, så er jeg ligeglad, hvordan den ser ud. Jeg er ligeglad, om den har øjne, eller om de sætter i røven på den, eller i hovedet på den. Fordi det betyder ikke noget. Fisk er ikke ret kloge, så kunne vi ikke fange dem. Nej. Så det tror jeg simpelthen ikke har noget at sige, hvordan de ser ud. Det kan være enormt sælgende for fiskeren at se nogle smukke avn, og jeg synes mere, at de der helt naturlige avn, det er sådan nogle smukke kunstværker. Jeg siger ikke, at de ikke kan fange fisk, men for mig er det bare et fiskeredskab. Så om den ligner en subis, eller den ligner et skohorn, det er sådan set ligeglad med, bare det kan fange fisk. Og det er der meget forskel på, hvad der kan på dagen. Men om vinteren, der må det gerne være roligt, og det må gerne gå langsomt. Okay, ja. Og jeg har faktisk også, vil jeg sige, den stive, det er helt sikkert et avn, som jeg bruger sindssygt meget om vinteren, men jeg bruger faktisk også mine fluer. Jeg har også fisket mange år med fluestang, og har fanget nogle rigtig store blankfisk på flue. Sådan en pattegris med sådan et langsomt svæve igennem. Man gør lidt det samme som den stive, faktisk. Så noget, der er svævende og sådan let vægtløst i vandet, hvis man kan sige det sådan.
noget, der ligner det, at det er meget, meget nemt at få dem at gå hen og sluge. Og prøv, jeg skal lige, måske jeg hopper lidt tilbage nu, men jeg skal lige have fat i, der siger du til mig, hvor jeg siger, vi snakker sammen i telefonen, og jeg siger, jeg skal sgu på overspringerjagt og det her, og så nævner du det der med, nej, det er sgu da ikke koldt nok til det endnu. Ja. Prøv lige, kan du lige, altså vi er i snart 1. december, og det har jo været mildt indtil videre, der har lige været et par dage med nattefrost, men det har jo ikke været koldt i en lang periode. Vandet er stadigvæk måske, hvad er det, en 7-8 grader eller sådan noget nogle steder. Grader, tror jeg, vi har målt det til i dag, Og så siger du til mig, det er ikke koldt nok endnu. Kan du bare lige sådan, bare kort sætte på, altså hvad er det, du mener helt konkret, når du siger det sådan? Ja, men det kan jeg sagtens, og det er faktisk relativt simpelt. Det handler jo om, at hvis man vil fiske på nogle store fisk, og man skal have en chance for at fange dem, så skal man have dem samlet på så lille et område som muligt. Og det er østkysten af Langeland for eksempel, hvor jeg fanger mange af mine, dem jeg har fanget i hvert fald, at tage, jeg har også fanget nogen på Hensold, men specielt østkysten af Langeland, den er selvfølgelig lang, men det er stadigvæk, i forhold til hele Langeland, er det ikke så stort et område. Nej. Og de trækker jo ikke derover. For altså lige nu kan de være over det hele. De kan gå ind i Lunkebugten på ekstremt lavt vand, for der er der også 6 grader. Det er det garanteret også over på østkysten. Det er det samme. Så der skal være en udledning af temperaturen, så når vestsiden eller de lave områder fryser, så trækker de over, og så samler fiskene sig de steder, hvor de kan holde ud af vejr. Det er den ene årsag til det, og den anden årsag er, tror jeg, at de kommer ind under land, fordi de kan finde en lille smule varmere vand ind under land, end de kan langt ud i havet. Og så kommer fødeemnerne derinde også. Og fisk er tvunget af føde. Om vinteren har de svært ved at finde noget at spise, men finder du nogle steder, hvor de kan finde noget at spise, så fanger du. Det er der, du fanger de store fisk. Okay, ja. Og uanset om man kan se det eller ej, så de store overspringer, man får, 9 ud af 10 af dem, jeg har fanget, de har sil i maven. De har sil i maven? De har sil i maven. Sil i brisling, eller? Og det er derfor, de er der. Ja, brisling og sil. Ja. Altså fordi de har fundet et sted, som vi jo ikke kan se som lystfiskere, hvor der trækker en stim sil ind, og så kommer de bare ind, og så fanger du dem. Ja. Men du skal have dem samlet, og det får du ikke, før vandet bliver koldt. Nej. Fordi så kan de være her, de kan være 200 meter, de kan være overalt. Okay. Ja. Vi skal have det her vand kølt så meget ned, det ikke er ved at fiske i, fordi så trækker de helt automatisk. Det er over, hvor man gerne vil have dem. Ja, så de er tæt på det dybe og kan komme ind. Ja, tæt på land. Altså, tæt på land, ja. Jeg fangede den sidste overspringer. Jeg fangede jeg faktisk på første sats sidste år. Det var svineheldigt, for det kunne lige så godt have været nummer 20 sats. Og fangede jo kun den første gang, og jeg prøvede til mange gange. På 65 og 3,2 kilo. På østkysten af Langeland, det har været frost en uge. Det sned faktisk den dag, jeg var faktisk pissehamrende koldt. Jeg kan huske at fiske med luffer, det var virkelig koldt. Ja. Hård vestlig vind, så man havde sådan en hård rygvind derovre. Og den hugger også den stive lige så langt, som den nu kan kaste. Det var måske det tilfælde med medvind 40 meter eller andet. Det var sådan en longkast, der kaster rimelig godt faktisk. Og den klapper faktisk bare i vandet, og den hugger omgående. Altså, jeg når ikke at da jeg spænder ind i wobleren, der har den i munden. Okay. Og jeg har faktisk en film af det, der optaget min makker var der og en film af det. Og det var, jeg ved ikke om det her, der havde jeg vel startet det overspringerfest. Det var så en halv time gammel, så var det ligesom en dag, men det er jo mere held end forstand. Der rammer jeg bare det lige i røven. Ja. Det... Præcis. Prøv det der med, hvis men nu... så ved man så også bare godt, så venter du 20-0. Ja. Når man laver sådan en der, så det er lige før man ikke... Eller i hvert fald 20 ture med. Selvfølgelig, der er altid nogle små gevinster imellem, men Ja, der kan være grønlænder indover og sådan noget. Ja. Hvad hedder det? Men hvis nu det der med, vi snakker også rigtig meget med det der med, hvis der har været frostgrader eller de første par dage med frost og sådan noget, så er det svært og tungt. Er det sådan, du kan sige, at hvis der sidder nogen derude og tænker, jeg planlægger at skal på den her overspringerjagt her på lørdag eller søndag, og de kan se, at shit man, der bliver sgu minus 8 grader natten til. Ja. Er det der, man bare kan blive hjemme på sofaen, eller tænker du stadigvæk, at chancen er der? Nej, altså man kan sagtens... Hvis temperaturen i vandet er der til det? Ja, det er jo det. Altså, det gør jo ikke noget, hvor kold luften er, fordi de reagerer kun på vandet. Så hvis der lige pludselig virkelig kommer frost, så falder vandet jo også relativt hurtigt. Men man kan sagtens fange fisk i minus 10 grader. Det har jeg gjort masser af gange. Og minus 10 grader kan også være mange ting, fordi hvis det er en solrig dag med vindstille, og det er minus 10 grader, så kan det føles koldere i dag, hvor det er plus 3. Altså fordi man får... Jamen prøv lige, bare lige, du siger nogle gange til mig, når jeg har været ude på en plads, og jeg siger, at der var sgu ikke noget, så siger du til mig, har du målt vand? Har du målt temperaturen, siger du så? Jeg siger, nej, det har jeg sgu ikke lige gjort og sådan noget. Prøv lige bare lige helt korte facts, når du kommer ned nu her nogle gange, så tager du den tendens til lige at måle, hvor koldt er vandet egentlig? Ja, om vinteren. Om vinteren, ja lige præcis, det her overspringerjagt, eller bare generelt. Og er det under, altså er det
Er det 2 grader, så fisker jeg ikke. Hvis vandet er 2 grader eller derunder, så fisker du ikke? Nej, det gør jeg. Så finder du et andet sted? Ja, så kører jeg hjem. Ja, okay. Altså hvis det bare er, altså det gør jeg ikke. Men det var bare sådan helt lavpraktisk. 3 grader er meget skæringspunktet for mig, fordi ellers så er det virkelig spild af tid. Okay. Altså så gør du det så uhyggeligt svært. Yes. Så det Vilkårene er rigtig svære. Ja, godt. Landtemperaturen er alt afgørende. Yes, godt. Virkelig. Her på Faldrebbe, Jack. Ja. I lille fif til ham, der skal ud på den her overspringerjagt. Altså, hvad er vejen til succes? Det store spørgsmål. Det er jo det kedelige svar af hårdt arbejde, men og ihærdighed slår jo både dygtighed og held til hver en tid, lige hvad det her angår. Men jeg vil faktisk sige, det jeg har, det er jo ikke en rød tråd, men og så alligevel det er faktisk at starte tidligt med det. Det vil sige, jeg har nok de sidste 5, 6, 7 år har jeg nok kunne se en tråd i, at jeg faktisk har fået den i december. Uanset hvordan og hvorledes november kan også være meget kold, men det har det nu ikke været de sidste par år, ligesom nu. Nu er vi jo nærmer vi os 1. december, men december, der skal nok komme den kulde, der skal til. Højst sandsynligt, hvor det faktisk kan blive lidt varmere tit i januar. Der kan det godt få sådan en grøn vinteragtig. Men mit bedste tip er sgu nok at lægge en kæmpe stor, og det kan være noget rigtig lort med jul og familie og alt muligt, men en kæmpe stor indsat, virkelig sat så vildt i december, så meget som man kan komme til, og en time på en fiskeplads kan være nok til at få den. Det er ikke fordi man nødvendigvis skal gå 8 timer, og så kommer den i 11. time. Okay. Den første time kan være lige så god som den sidste. Så hvis man har en time, så gør det. Ja, men hvad tænker du? Altså, er det bedre at tage 3 lørdage, hvor du er ude en time, eller hvor du tager en hel lørdag? Jamen hvad vil du vurdere der? Ja, man skal fiske det, man kan, men en hel lørdag er også god, fordi du får fisket mange kvadratmeter vand af. Ja, okay. Der når du rigtig langt. Ja. Men man skal bare ikke... hvis man nu har fået en stor fisk på en plads før, så skal man bide mærke i det, og så får man højst sandsynligt en dag chancen til. Det er en ting, men det er vigtigt, at altså start i december, det tror jeg faktisk er mit bedste fif, og så selvfølgelig arbejde hårdt, ikke? Men start i december. Jeg har fået langt de fleste store overspringer i december måned. Og det er ikke fordi jeg ikke har fået det i januar. Ikke ret mange, tror jeg, og nok lidt flere i februar, men december for mig er god. Ja. Der ligger jeg virkelig alt det energi, jeg har tid til. Ja, så også det der med, ligesom du siger, at være først på pladsen, altså når de kommer. Ja, det er det. Men altså, det er altid godt at snyde, at det er altid godt, hvis man uanset hvad sæson det er altid godt at starte lidt før alle de andre. Ja. Fordi når man hører tit, så er der blevet fanget en stor blankfisk et eller andet sted, og så er det overstået, og så retter man hele tiden i røv på det gode fiskeri, i stedet for ved ham, der opfinder det gode fiskeri. Så tag i fjorden efter en varm sommer, før de andre, start i august, i stedet for sidst i september. Så er det godt, at du tager 5-0 ture, men lige pludselig får du den der store fisk, hvor de andre sidder hjemme i sofaen, eller hænger ud på de strømfyldte rev. Eller til julefrokost. Lige præcis. Altså hele tiden start lidt før de andre. Vi er lige et par skridt foran, hvor de tænker, vi strækker den, så bare begynder, så må man tage de 0-ture, man får. Og det er jo ikke nu, altså hvis man er havrefisker, så har alle havrefisker 0-ture. Der findes ikke nogen, der ikke har. Nej. Det har man, når man har havrefisker. Sådan er det bare. Det er ikke altid, man kan finde det. Fedt. Tak, fordi du lige gad at dele lidt ud til os alle sammen. Velkommen. Skal vi ikke bare sige knækker mig? Jo, knækker mig. Tak, og tak for en god dag. Ja, selv tak.